Vestegnens Kulturlaboratorium. Pilotprojekt Generation Grøn. Kulturlaboratorium Generation Grøn er et pilotprojekt, hvor 68 skoleelever fra Langhøjskolen i Hvidovre sammen med frivillige studerende fra Klimaambassaden har skabt innovative oplevelseskoncepter, der udvikler borgernes bæredygtige affalds- og ressourceforståelse. Pilotprojektet indgik som et innovationsforløb i et af 8 værksteder i Langhøjskolens featureuge i uge 12 2014 og er udviklet i et tværfagligt samarbejde mellem 8 partnere. Her er vi alle sammen samlet på den første dag, hele projekt Generation Grøn. 68 skoleelever, 9 frivillige studerende og 8 partnere fra Hvidovre Kommune, Coop Kvickly, Aalborg Universitet Intervita, Concito Klimaambassaden, Hvidovre Bibliotekerne og Arken. Altså et innovationsforløb i Langhøjskolens featureuge. Her er vi dag 1 i Hvidovrevejens butikscenter Kvickly. Her har vi besøg af Hvidovres Kommune, Hvidovres By- og Teknikforvaltning, der fortæller om den nye 4-kammer affaldsspand. Vi fortsætter på dag 1. Her er vi om bag Kvickly, hvor vi ser på affaldshåndtering og madspild. Elever fra 6. klasse fortæller blandt andet om, hvor meget madspild der er, og at der findes en hel ø af plastik. Det gjorde stort indtryk på rigtig mange af dem. Og de fortæller også, at det er fedt at være andre steder end skolen og høre andre fortælle. Her er vi stadigvæk i dag 1. Her er vi inde i Kvickly. Vi tager billeder af i Kvickly emballage. Øvelsen gav blandt andet eleverne fokus på de mange lag emballage, der kan være omkring de varer, som vi køber. Nogle 6. klasses elever blev for eksempel inspireret til at lave et koncept for en plastgenbrugsmaskine. Her er vi kommet til dag 2, hvor vi er på museet Arken i Ishøj, hvor vi blev meget inspireret af udstillingen om Hundertwasser. Piger fra 8. klasse fortæller, vi tog meget udgangspunkt i Hundertwasser, både med hensyn til former og farve og hele hans tankegang. Det vi kunne se et eksempel på lige om lidt. Og her er vi stadigvæk på Arken, hvor der også skulle være plads til lidt sjov. Det var der indimellem brug for, og heldigvis også plads til. Og vi fortsætter på Arken, hvor vi er i gang med øvelser fra innovationsmetoden Design to Improve Life Education. En dreng fra 8. klasse fortæller, det var godt at virkelig slå tankerne ud, og ikke bare få en specifik opgave, hvor der er rigtigt og forkert. Her er vi så på dag 4, hvor vi er kommet på Langhøjskolen. Nogle drenge fra 5. klasse udbryder, da de hører, at de selv må bestemme, hvornår de skal have pause. Må vi selv bestemme, så vil vi ikke have pause i dag. Og det sagde de selvfølgelig, fordi de var dybt optaget af deres arbejde. Så er vi nået til dag 5 til åbent hus på Langhøjskolen. En pige fra 8. klasse fortæller efterfølgende, jeg tror, jeg husker det bedre, fordi jeg har arbejdet med det, og ikke bare fået det at vide. Når man arbejder med det og også viser det fysisk, så husker man det bedre. Her ser jeg et værk, som skal illustrere, at 6 ud af 10 købte æbler, de bliver ikke spist af forbrugeren. Og stadigvæk er vi på dag 5 til åbent hus på Langhøjskolen, hvor borgmesteren i Hvidovre, Helle Adelborg, efterfølgende siger, det er en fantastisk udstilling. Jeg er så benovet og begejstret over alle de fine idéer og elevernes kloge fortællinger om deres værker. Og her ser I et af de værker, der er meget kraftigt inspireret af Hundertwasser, især hans spiraler. Det er en legetøjsbane, flexitracksbane, der er blevet lavet til en madspilsspiral. Og her er et uddrag fra evalueringen. Processen gjorde, at eleverne lærte at stole på den innovative og kreative proces. De formåede at gå fra mentalt idé-kaos og frustration over, at alt var muligt, og at de ikke vidste, hvad det hele skulle ende med, til en aha-oplevelse af, at de underlige øvelser var konkret form med sig i kraft af resultaterne.